En gang for en uges tid siden i et fjern land, langt ude på landet, lå byen Storkøbing. I byen var der mange forskellige typer mennesker. McDonald's-spisere, landmænd, ja selv en lokal drenger. I Storkøbing var byens stolthed, udover prinsessen, byens kæmpe æg, som de havde haft i hver mands minde. Ifølge myten skulle ægget indeholde kæmpemæssige rigdomme, evigt liv og guddommelige kræfter. Men ingen vidste, hvornår det ville knække og åbne for herlighederne. En stille og rolig dag i Storkøbing, hvor alt åndede fred og idyl, skete det utænkelige. Ægget forsvandt. Alle var i panik. Der blev ud en besøg på prinsessen og det halve kongerige. Byens udstillede transvestit Tove P. tog afsted for at finde ægget, i håbet om at forbedre sit ry og omdømme blandt folket i Storkøbing. Efter at have vandret i dagevis igennem 100 meter skov, kom Tove P. til de vilde og hurtige heste. Tove P. spurgte hestene: "Har I set et stort æg passere forbi?" Men hestene krævede, at Tove P. skulle løbe igennem en travbane for at få et svar. Hestene fik pludselig travlt med at skide, så Tove P. vandt hurtigt løbet, og hestene måtte give Tove P. adgang til at drage videre ud i en farfyldt skov. På sin vandring mødte Tove P. nu den vise og kløgtige mus Anton og spurgte: "Har du set et stort æg passere forbi?" Musen krævede svar på en gåde. Hvad er det, en mus kan trække lige så godt som en elefant? Tove P. tænkte sig om et øjeblik og svarede: "Vejret." "Korrekt," sagde musen. "Værsgo at passere." Tove P. vandrede videre, indtil hun stødte ind i to kæmpe muskuløse russiske bodybuildere. "Har I set et stort æg passere forbi?" spurgte Tove P. "Det kan du lige tro, vi har, for det er os, der har stjålet det. Og du får det kun, hvis du klarer udfordringen at løfte en vægtstang på 1000 kilo. Tove P. havde gudskelov spist en masse fuldkorns rugbrød og spinat til morgenmad, så hun blev stærkere end Pippi og de var stærkt til sammen. Tove P. løftede vægtstangen uden problemer og gjorde krav på ægget. De russiske bodybuildere druknede sovende over tabet af ægget i et glas vodka, for nu havde de ikke længere mulighed for at få evigt liv, guddommelige kræfter og kæmpemæssige rigdom. Tove P. drog stolt hjem til Storkøbing med ægget, og folket hyldede hende med fest og musik. Nu var hun ikke længere taberen, men helten i landsbyen. Midt i den store folkefest blev selv prinsessen så imponeret, og endda en lille smule forelsket, at hun gav Tove P. et kys på kinden. Tove P. blev forvandlet til en ung hetoprins på en grøn hest. Pludselig klækkede ægget, og folk jublede og glæde. Modsat alles forventninger kom om i pizzaland. Prinsessen og Tove P. blev gift og fejrede bryllupsdagen med pizza og vodka til alle. Derefter levede de lykkeligt til deres dages ende.